Jeg synes, vi er rigtig gode til at fortælle om hinanden her i klassen. Ikke? Prøv lige at tænke på jer selv, ikke? Tænk på jer selv. Sådan en tid. Må jeg slidere, ikke? Har du spist din frugt? Men man må ikke, det er regler, gå ud uden jakke.